Så er vi startet opstigningen til Hui i laveste gear fra start af. Det lærte det sidste år. Så er det bare stille og roligt. Gearingen er fantastisk på den cykel her. Indtil videre i hvert fald. Ja, der er nogen, der bor her. Måske cykler op hver dag. Nu begynder den stejle ting. Det er dejligt at komme herop. Nu kommer det ellers. Nej. Det er ikke så vildt. Oppe.
overstået. Yes. Overstået. Ja, jeg synes, det var længere. Der kan jeg på et tidspunkt, når der er klemt balleren sammen. Og bare sige kør.